Michael. Hvad laver du? Jeg har lige sat styringen lidt på plads, så den kan dreje lidt skammer. Okay. Vil du hjælpe mig med at sætte det sidedæk på? Selvfølgelig. Og det gør man. Okay, hvis du lige tager den her. Oj. Den er nede. Ja. Au. Hvis du nu... Jeg tror bare, jeg står op. Okay. Hvis du nu tager den her, ikke? Og sætter den ned her, ikke? Ja. Så tager du fast den her skrue. Ja. Ikke skrue din bold. Ja, og så flyt den op her. Og så skal du bare stramme den. Skal du bare stramme den. Den her. Ja, skal du først lige stramme den på fingrene. Gør du sådan her. Og så har du det hænger. Hold nu. Ja, ja. Okay. Så gå rundt og rundt og rundt. Det er rundtræsser. Ja. Oj. Så strammer du til. Nu sidder den fast. Ja, Er det fint. meningen? Ja. Okay. Så prøver du at give slip på den. Okay. Så løfter du den op. Ja. Virker den nu? Ja, forhåbentlig. Okay. Så ser der kan dreje om den. Øj, den er hvid, den er. Ja. Den ser godt ud. Jeps. Så er vi færdige med det her. Okay. Og jeg går op og laver lektier. Okay, det er det. Vi ses, Ja, Sola. vi ses du. Så ordner jeg lige færdig.